Yes. Så bliver klokken 20, så nu starter vi foredraget op. Så jeg vil gerne starte med at sige god aften og rigtig hjertelig velkommen til Foreningen Danmarks Vilde Natur, der i aften lægger virtuelt hus til endnu et vildt foredrag om natur. Vi er glade for at se, at mange medlemmer har fundet vej ind i webinardelen. Velkommen til jer, og tak for jeres støtte til foreningens arbejde, og også rigtig hjertelig velkommen til alle andre, der ser med ude på vores livestream. Vi er glade for, at I har lyst til at se med og blive klogere på, hvordan vores havnatur, deprimerende som det ser ud i disse dage, kunne blive bedre. Så vi håber at høre om, hvordan vi kan få et levende og vildt hav igen her i aften. Hvis I derude, ligesom medlemmerne, skulle have lyst til at støtte foreningens arbejde for meget mere og meget vildere natur i Danmark, så kan I melde jer ind i foreningen via vores hjemmeside danmarksvildenatur.dk. Det koster 100 kroner for et års medlemskab, 25 kroner, hvis man er studerende. Jeg vil starte med at præsentere de folk, vi ser på skærmen, og dernæst aftens program, som varer en halvanden times tid fra nu. På skærmen derude, der burde I kunne se i omegnen af 6 personer, hvoraf de 5 er tilknyttet foreningen Danmarks Vilde Natur, og naturligvis aftens foredragsholder Stig Markager, der har været så venlig at sige ja til at dele sin store viden om havet med os i aften. Og jeg skal nok vende tilbage til Stig til en ordentlig præsentation, men først får I lige lejlighed til at hilse på os fra foreningen, og som står for afholdelsen af foredraget. Først har vi Kasper, som står for selve teknikken, Kasper Møller. Han vinker der og sørger for, at vi har lyd og billede til aftens foredrag. Og som sekundanter til Kasper har vi Sofie og Morten, Sofie Gråb Jensen og Morten Busk, der står klar til at tage over på teknikken. Der kan også vinkes derudefra, hvis der skulle opstå knas på linjen til Kasper. Så har vi Wilhelm Lorentzen Fabricius, der er vores fair moderator på aftens Q&A-session, og som vil sørge for, at der sendes gode spørgsmål videre til Stig efter foredraget. Jeg selv hedder Rikke Anker Jensen. Jeg er næstformand i Danmarks Vilde Naturs hovedbestyrelse, og jeg er jeres vært her i aften, og det er min rolle at styre slagets gang, for eksempel den her velkomst, og give ordet videre undervejs og sørge for, at vi får afviklet foredraget til forhåbentlig alles tilfredshed. Hvis nu jeg bliver ramt af knas på linjen, så fortsætter Sofie kyndigt resten af seancen for os. Programmet lyder som følger. Om nogle få minutter, så vil Stig starte foredraget, som tager i underkanten af en times tid. Derefter følger en Q&A-session med spørgsmål fra webinarets, altså dem, der sidder i Zoom-webinarets deltagere til Stig. Og efter sammenlagt de her halvanden times tid, eller sådan noget lignende, siger vi farvel og tak for i aften. Og alle jer, der deltager i webinaret i Zoom, kan altså bruge den her indbyggede Q&A-funktion til at skrive spørgsmål til Stig undervejs. Den ligger nederst i jeres skærm. Man kan ikke se spørgsmålene, når man har sendt dem ind, så I skal ikke forvente at kunne se jeres egne spørgsmål derinde, men det kan Wilhelm og Kasper, som sidder og udvælger spørgsmålene og sender videre til Stig efter foredraget. Og hvis det går meget højt, kan de svare de selv på det, og det vil man så kunne se svarene på løbende. Og så kommer vi til den vigtigste på jeres skærm, nemlig aftens foredragsholder, professor i marin økologi på Institut for Ecoscience ved Aarhus Universitet, Stig Markager. Vi er meget taknemmelige for, at du vil bruge din aften sammen med os, og ikke mindst for, at du vil dele din store viden om havet, indre danske farvande. Og der har nærmest ikke været en dag eller en aften, uden at ildsvindet har fyldt sendefladen, og hvor det har været nødvendigt at sætte fakta om årsagerne på plads. Det må være et hårdt og utaknemmeligt arbejde, fordi det er en kamp mod misinformation i rivende strømme. Så fra Danmarks Vilde Natur skal der lyde et varmt tak for din indsats og tilsyneladende endeløse tålmodighed i den gode sags tjeneste. I forbindelse med min research til den lille intro har jeg er faldet over en præsentation af dig, Stig, fra Galatea 3-ekspeditionen, som du har været en del af, der måske løfter sløret for, hvilket gateway drug, der fik dig ind i den marine økologi. Det var nemlig akvariet. Artiklen fortæller, at du tilbragte barndom og tidlig ungdom i et drengeværelse fyldt af akvarier og fisk og pumper og bananfluer og larver, så fiskene havde noget at leve af. Og alle, der nogensinde har ejet et akvarium, ved, hvordan man hands-on lærer om økosystemer og om kredsløb ved at skulle holde liv i sådan et vandigt eksperimentarium.
Den lige vej herfra var tilsyneladende dykningen, og det har nok ikke efterladt nogen vej tilbage for et ungt og påvirkeligt sind. Du har været hugt på havet, og det har jo så givet en anledning til en imponerende forskerkarriere i havets tegn lige siden da. Jeg har naturligvis gravet i dit CV på AU's hjemmeside, og det forekommer mig, at der er sådan en ret tydelig rød tråd fra fascinationen af akvarier i dine teenageår til de første publikationer om havets økologi. For de handler nemlig om fotosyntesen og respirationen, de helt centrale processer i havets kulstofkredsløb. Økologiens svar på juleevangeliet. Her bliver økosystemerne født i strålerne fra en stjerne, vi kalder solen, hvis jeg må være så fri her i december. Og der tegnes også fra tidligt i dit CV de første streger til det, der er et stadigt tiltagende mønster hen over årene, nemlig rapporter om miljøtilstanden i de danske farvande. Der er vist nok ikke et år, hvor du ikke er med, altså tilbage fra slut 90'erne, et år, hvor du ikke er med i en eller anden form for rapport, opsummering eller analyse, der beskæftiger sig med lige præcis havets tilstand. Du har fra starten af karrieren været med til at overvåge og rapportere tilstanden i havet, og rapporterne hober sig simpelthen op, når man kigger igennem dit CV. Det må ganske enkelt være svært at finde nogen, der med samme tyngde kan udtale sig om havets tilstand som dig, og som du har gjort det i årtier. Du har igen og igen og uden omsvøb og i krystalklare vendinger oplyst danskerne om årsagerne til havets begrædelige tilstand. Og du har gjort det så effektivt og med så tilpas meget lydhørhed fra medierne, at landbrugsorganisationen Bæredygtigt Landbrug tog det på sig at sagsøge dig personligt for injurier. De mente sig simpelthen ærekrænkede over at høre, at landbruget er skyld i iltsvindet. Og der er nok kun at sige til det, at det kun er en organisation med dybe lommer og gamle nedarvede privilegier og en historisk definitionsret til fortællingen om dansk landbrug som et grønt eventyr, der kan gøre noget så skamfuldt uden at rødme. De tabte sagen heldigvis, men man gyser ved tanken om, hvilken præcedens sagen kan have forårsaget, når forskere skal frygte personlige sagsanlæg for at formidle deres viden. Og vi er mange, rigtig mange, håber jeg, der ønsker os, at den skamplet aldrig vaskes af bæredygtigt landbrug for den her svinestrand. Vi er fra Danmarks Vilde Naturs side umådeligt glade for, at det ikke lykkedes for landbrugets organisationer at lukke munden på dig, og vi håber, at du fortsat vil tage til genmæle imod misinformationen. Det håber vi yderligere at støtte her i aften, og vi glæder os derfor rigtig meget til at få fakta på bordet og blive klogere på årsagerne til, at vi står med et dødt hav omkring os, og ikke mindst på, hvordan vi får det levende igen. Og med det vil jeg give ordet videre til aftenens foredragsholder. Tak fordi du er med os her i aften, Stig Markager. Ordet er nu dit. Tak skal du have, og jeg skal lige have sat mit foredrag på her. Det tager lige 2 sekunder. Så skulle det komme på. I se mit foredrag? Ja, det kan vi godt. Det er godt. Jamen, tak Rikke for den her introduktion, og tak for invitationen til at komme her i aften og fortælle om det, som jamen, du har ret i, jeg har brugt meget af de sidste 26 år på. Siden jeg blev ansat på Danmarks Miljøundersøgelser i 1997, har det været havmiljøet, der har været omdrejningspunktet. Og titlen, det er jo så desværre Det døde hav, havmiljø og fremtidens landskab. Og når jeg har valgt den titel, så er det fordi, jeg håber at trække en tråd fra det, der sker ude i havet, til det, der sker op på land, og ligesom komme frem til en positiv fortælling om, at hvis vi skal have et bedre havmiljø, jamen, så skal vi også have noget natur, og gerne noget vild natur på land.
Så jeg starter her med lige en, nu forstår jeg ikke, hvorfor den ikke kom på, en slide om introduktion, men den kan jo gøres kort. Jamen, det er rigtigt, jeg startede med at nørde i fotosyntese hos alger, og hvordan alger vokser, både når de får lys, altså fotosyntese, men også i høj grad deres tab, det vil sige den respiration, de har, når de er i mørke. Og det har ført over i, hvordan lys trænger ned i vand, hvordan lys svækkes, og til det her kompleks af processer, vi kalder eutrofiering, som er alle de processer, der sker i et akvatisk økosystem, når vi tilfører næringsstoffer. Og på det senere så er klima og biogeokemi også kommet ind, og biogeokemi, det er jo hvordan stoffer cirkulerer på jorden, både på grund af biologiske processer, men også geologiske og kemiske processer. Det jeg har med her, det er den berømte video fra Vejle Fjord. Og det er altså en video, måske nogle af jer har set det. Man trækker en slæde hen over bunden på tværs af Vejle Fjord. 250 meters mellemrum, og så har man et kamera, og så ser man, hvad man ser, eller hvad der er af Vejle Fjord. Og det er jo så 70 timers video, som I nu får at se her. Og der er det så, I skal være hurtige, fordi der var Vejle Fjords eneste skrubbe. Det er faktisk nogle år siden, den her video blev lavet, det kan I se op til fra 2020. Men den viser jo, hvorfor at billeder og video er fantastiske, fordi det har formidlet den her historie på en måde, som meget tekst og meget snak ikke gør. Hvis vi går videre her, skal vi se, om vi kan få den stoppet der, tager det på en lidt mere formelle måde, så er det her kort, det er det, der viser tilstanden af de 109 kystnære vandområder, som vi har opdelt Danmarks kystnære hav i. Og det er i forbindelse med vandrammedirektivet, som er det EU-direktiv, som fylder mest i havmiljøet. Vi har også et havstrategidirektiv, og vi har en række andre direktiver, der er relevante, men det er i høj grad vandrammedirektivet, der sætter dagsordenen. Og hvis I lige kan hurtigt tælle, så kan I se, at der er 5 områder, der er i grønne, det vil sige, at de er i god økologisk tilstand. Og det er sådan set det, der er målet, eller det vi har lovet hinanden, alle landene i EU, at i 2027, der vil alt grundvand, vandløb, søer og kystnære vandområder være i god tilstand, altså grønne på det her kort. De 104, som ikke er det, de varierer så i farver fra de gule, det er sådan moderat, det vil sige, det er ikke så langt fra god tilstand, til orange, så er det ringe, og så er det de røde, som er decideret dårlige. Og det, der er lidt svært at se på kortet, det er, at en hel række af vores fjorde faktisk er røde, for eksempel Mariager Fjord. Alt i alt står det rigtig skidt til i vores havmiljø, som videoen også viser, og som vi skal snakke mere om. Og I kan måske lige se på kortet, at der, hvor det står nogenlunde godt til, altså god tilstand, det er omkring Hesselø, Anholt og op ved Nordjylland, og det er jo ikke så svært at gætte, at det er, fordi der ikke er så meget landbrug på Hesselø. Så har vi 2 grønne områder nede i Smålandsfarvandet. Det er nok fordi udgangspunktet eller referencesituationen er sat lidt højt der, så det er relativt nemt at få den gode tilstand. Vi videre, hvordan er vi så endt i den her situation? Og inden vi får den fulde forklaring, så er vi nødt til lige at komme omkring kvælstof. Kvælstof, eller nitrogen, er sådan set det, der former livet. Altså, der er ikke nogen levende organismer, der kan klare sig uden kvælstof. Det er det, der skaber vores proteiner. Og vores proteiner, det er det, der skaber vores egenskaber for dyr og også musklerne, men i alle organismer, især enzymerne, og det er jo enzymerne, der ligesom styrer, hvad en organisme kan, herunder for eksempel fotosyntese hos alger. Det billede, I kan se yderst til venstre, det er faktisk min datters græsplæne. Og det er sådan en nok meget gennemsnitlig dansk græsplæne, ikke specielt velplejet, lidt gullig i det, og så får de hund.
og hunden tisser, og det er det, I kan se som de der mørkgrønne pletter. Og det viser lidt potentialet i kvælstof. I har også billeder af brændenælderne op til højre, og det kender I måske, at hvis der er rigtig, rigtig meget kvælstof i jorden, jamen så vokser brændenælderne fuldstændig vildt. De sviner med det her kvælstof, men altså hvis der er rigeligt af det, så betyder det ikke noget, og så kan de fuldstændig overtage. De små poder derude og lærer om naturen er jo søde, og det ser jo egentlig idyllisk ud, men hvis I kigger nærmere på det, så kan I se, at græsset er stort set lige så højt som de her, hvad skal vi gætte på, 3-4 års børn. Og det er faktisk også, fordi der er så meget kvælstof i hele det danske landskab, og faktisk også fosfor, fordi en naturlig eng uden kunstigt tilført kvælstof, jamen det vil være urter i størrelsesorden 20-30 cm, så vi kan se nederst, og et meget, meget diverst samfund, fordi der er 1000 måder, som hvordan en plante kan klare sig i konkurrencen om kvælstof. Og når der er 1000 måder at gøre det på, jamen så bliver der også rigtig mange forskellige arter. Så helt grundlæggende, kvælstof former landskabet og livet, både på land og i høj grad også i havet. Det hele starter med ham her tyskeren, han hedder Fritz Haber, og han opfinder en proces, hvor man kan fiksere luftens kvælstof. Det er jo N2, og det er 2 kvælstofatomer, som er sat sammen med den her trippelbinding, og det er noget af det kraftigste binding, man kender, og det vil sige, at den er enormt svær at splitte ad, og det vil sige, at det er meget svært for nogle organismer at få fat i det her kvælstof. Det er meget inaktivt biologisk set. Det han finder ud af, det er, at hvis man tager kvælstofgassen N2, varmer op under højt tryk og med en passende katalysator, så kan man få det til at reagere med brint. Første omgang får man ammonium ud af det. Det er rigtig bøvlet og håndtere på mange måder, så vi skynder os at lave det om til nitrat, og så har vi den moderne kunstgødning. Han skulle lige have hjælp af sin ven Robert Bosch til at få det op i industriel skala, og så har vi det, der hedder Robert Bosch-processen, altså vi kan lave kunstgødning. Det koster en masse energi, men det er også virkelig en milepæl i menneskets historie, fordi det er sådan set der, at vi som mennesker frigør os fra kvælstoffets jerngreb. Hvis man har set et billede af danskere omkring 1860, så er de typisk 1,60 meter høje. Mange af dem deforme af mangel på ordentlig mad. Det man vil kalde kummerformer. Og det er den jerngreb, den mistrivsel, at vi kommer ud af med den her proces, og den har reddet millioner af menneskers liv. Så ikke et negativt ord om det her. At Fritz Haber så senere slår sig på at lave giftgas, det gør jo ikke den her proces mindre vigtig. Lige et trin eller et sideskridt til klimaet. Vi er alle sammen klar over, at vores klimaforandringer skyldes, at vi mennesker har forandret omsætningen af kulstof på jorden. Og det har vi også. Vi har tilført den naturlige omsætningsrate nogle ekstra trin med afbrænding af fossile brændstoffer og hævet det her med omkring 13%. Hvis vi kigger på kvælstof, så har vi faktisk fordoblet den naturlige omsætning af kvælstof. Altså den her Haber-Bosch-proces, som vi udfører for at få kunstgødning, den fordobler egentlig den naturlige fiksering af kvælstof. Fosfor, der er det faktisk endnu mere markant. Der er det en 4-dobling, fordi vi er begyndt at grave det op på forskellige steder. Effekten af det her, det ser vi på den her graf, som starter år 1900, og det er kvælstofoverskuddet i dansk landbrug. Jeg vil altså sige, at der er en mand her, Arne Kyllingsbæk, der har siddet og regnet ud, hvor meget kvælstof bliver der puttet ind i dansk landbrug af måske noget gødning, måske noget import af foder med kvælstof i, og hvor meget bliver der trukket ud, når vi laver korn, kød, æg, mælk osv.
altså produkterne i landbruget. Og det er jo de to forskelle mellem de to processer, som udgør kvælstofoverskuddet. Kvælstofoverskuddet kan kun gå et sted hen, nemlig ud i naturen, enten op i luften eller ned i vandet, eventuelt lagres. Og det vi kan se her, det er, at vi starter på et niveau omkring 75.000 tons år 1900, og så stiger det langsomt. Vi har to verdenskrige, men efter omkring 1950, så eksploderer det fuldstændig. Og i 1980'erne, jamen der er vi oppe på en syvdobling. Så finder vi ud af, at det her er et problem, og vi begynder at sætte ind, og så har vi haft en halvering af det her overskud, siden det var højest i slut 80'erne. Hvad er så effekten af det her ude i havet? Det er, at vi er gået fra store fisk til døde fisk, fra klart vand, set nederst til blå vand, til grumset vand, og så er vores ålegræs forsvundet, eller i hvert fald næsten. De enge, der før dækkede vores fjorde op til 1 meter, 1,20 meter høje, bølgende grønne enge, de er nu blevet til sådan nogle små forpjuskede planter. Bunddyrene har det svært. Der er ikke noget ilt, måske er der også Fritz Vollbremde, og det er en stærk gift. Så børsteormen her, det er på 20 meter vand nord for Fyn, har opgivet livet her på jorden. De eneste, der har en fest, det er blåmuslingerne. De blåmuslinger, de lever direkte af at filtrere mikroskopiske alger ud af vandet. Det er de mikroskopiske alger, der er nøglen til at forstå, hvad der sker i havet, og for så vidt også i søer, når vi tilfører næringsstoffer. Det her, det er et mikroskopbillede af de her encellede alger. Smukke, mange forskellige former. Men det, der er fælles for dem, det er, at de kan vokse enormt hurtigt. De kan fordoble sig eller tredoble sig på et døgn, og det kan de, fordi de har ikke noget overhead eller ballast eller noget, der tynger dem. De skal ikke bruge kræfter og energi på at lave rod og stængel osv. Nej, hver enkelt celle er bare en lille fotosyntesemaskine og kan derfor vokse enormt hurtigt. De kan være lidt svære at se, hvis man ikke har mikroskop, men de har en fætter, sødsalat, her, som stort set vokser på samme måde. 2 lag celler, meget tyndt. Og dem laver vi et eksperiment med, hvor vi dyrker dem i sådan en liter vand, 20 grader, masser af lys. Hver dag tilfører vi kvælstof og fjerner halvdelen af algerne. Og næste dag, så er der dobbelt så mange, og de har brugt kvælstoffet. En dag så tilførte vi ikke kvælstof, og næste dag, jamen så var algerne ikke vokset. De er lysegrønne, typisk tegn på en plante, at den mangler kvælstof. Så det her billede illustrerer potentialet af kvælstof for algevækst i vand. Den her tegneserie, den viser så processen ude i fjorden. Allerøverst til venstre har vi en åmunding. Den kommer ud med en masse næringsstoffer. Der er mange næringsstoffer i ferskvand. Det er de små røde prikker. De kommer ud i fjorden og møder vores alger fra før, og væksten går rigtig i gang. Der sker et optag af CO2 fra luften eller fra vandet, som optager det fra luften, og algerne vokser. På et tidspunkt så bliver de her alger til en død alge, falder ned på bunden, med nu kulstof, det er de sorte prikker, og kvælstof, de røde prikker. Dernede, der rådner de, bliver omsat af bakterier. Bakterierne bruger kulstof og respirerer det op, og kvælstoffet bliver frigjort op i vandet. Der kan det møde en ny alge, og processen starter forfra. Og det kan ske 10-100.000 gange, inden at kvælstoffet, måske bundet i en alge, ryger ud til højre, altså ud af fjorden, og fortsætter videre ud i det åbne hav. Men undervejs har algerne pumpet kulstof fra atmosfæren som CO2 og ned på bunden, hvor det nu ligger som et mudderlag, slamlag. Så det, der er motoren, det er algerne, men det, der er brændstoffet, det er
kvælstoffet, fordi det er kvælstofkoncentrationen eller tilførslen af kvælstof, der bestemmer, hvor høj en algevækst man kan have i vores fjorde. Fosfor spiller også en rolle. Hvis det er en sø, så er det tit fosfor, der er hovedrollen eller det mest begrænsende næringsstof. I vores fjorde, der er det både fosfor om foråret, men meget hurtigt kvælstof. Og det er kvælstof, der er den dominerende begrænsende næringsstof. Det her sorte prikker her, hvordan ser de så ud i virkeligheden? Ja, her har vi en video, som vi optog for det er snart 5 år siden op ved Limfjorden, op ved Livø. Og min kollega Peter Stær, han starter op i overfladen og dykker ned. Der er vist ikke lyd på den her måde at gøre det på, men han nærmer sig nu bunden. I kan se de her hvide plamager, det er det, vi kalder liglagen. Under det, der er der frit svovlbrinte. Det kommer jeg tilbage til. Det I ligesom lige skal lægge mærke til, det der sker nu her, hvor dykkeren er ved at være tæt på bunden. Se udbredt liglagen her. Men det er faktisk... I kan se, hvordan at bunden er dækket af et slamlag. Og det her slamlag, det kan være nogle steder en halv meter, nogle steder 1 meter eller flere meter tykt. Og det hvide, det er altså det, vi kalder liglagen. Det er der, hvor svovlbrinte, som frigøres, når sulfat bruges til ånding nedenunder, så bliver svovlbrinte i overskud. Men svovlbrinte kan man faktisk leve af, hvis man kan komme i nærheden af ilt. Så lige der, hvor ilten rammer svovlbrinten, der lever nogle bakterier, som lever af at oxidere eller ilte svovlbrinte. De lever sådan set lidt, altså de lever det, man kalder kemoautotroft. Så sådan ser det ud på bunden af mange af vores fjorde, mere eller mindre. Der sker også noget andet, udover opfindelsen af den her Haber-Bosch-proces, og det er, at vi går fra lokummer til træk og slip. Det starter især omkring 1900, men faktisk helt op i 1930'erne er der rigtig mange, der stadigvæk har et lokumsbræt. Jeg selv havde det også, da jeg startede boede i Oslo i 1986. Og det andet, der sker, det er, at man laver kloakering. Det starter i de store byer omkring 1850, Paris, London, Berlin og også i København. Sikkert godt hjulpet på vej, at vi har en koleraepidemi i 1853, der slår 4-5% af københavnerne ihjel. Det her med at have et lokum med træk og slip, toilet og den tilhørende kloakering, det gør, at der bliver en motorvej for næringsstoffer, især fosfor, direkte ud i vandmiljøet. Og det har også en effekt, både i havet, men i første omgang især i søerne. Hvordan så havet sig ud for 150 år siden? Ja, det ved vi jo noget om. Vi har nogle beskrivelser, men vi har meget få egentlige målinger. Men noget af det, vi har, det er nogle målinger af ilt. Iltsvind, det kan vi faktisk alle sammen gå ud og se om sommeren her. Her har jeg taget nogle billeder ned fra stranden, hvor jeg selv bor. Og det I kan se øverst til venstre, det er opskyld af ålegræsblade. Det er sådan set en naturlig ting om vinteren, når stormene kommer og river det op. Men her er det brune her, I kan se allernederst. Nu kommer jeg lige. Og det er, at alle bladene er rådne lige der, hvor de sidder fast på roden eller betonen, som det hedder. Og det er grunden til, at de er rådne der, det er fordi, der ikke er noget ilt i vandet. Og når der ikke er noget ilt i vandet, så kan roden eller de aktive celler ikke ånde med ilt, og så gør de det samme, som vi gør, når vi anstrenger os ud over vores iltoptag. Det vil sige, at vi danner mælkesyre i musklerne, og når den koncentration bliver høj nok, så holder vi op med at løbe. Planten kan ikke holde op med at løbe, der bliver koncentrationen højere og højere, og til sidst så bliver den dødelig for cellerne, og de går simpelthen i stykker, og så er det, at alle bladene slipper.
På det nederste billede kan I se sådan nogle grålige plamager, og vi er altså nede på inden for en 20-30 cm vand. Og det er igen svovlbrinte og iltsvind, der trænger op og slår de kiselalger ihjel, som er det, der farver vandet brunt. Så iltsvind, det kan vi se alle steder. Men var det der også før i tiden? Hvordan så havet ud før i tiden? Noget ved vi. Det her, det er et billede af C.G. Johannes Petersen. Han interesserede sig for ål. Han ville gerne løse ålens gåde. Så han sejlede rundt og talte åleroser. Men når han var derude, så hævde han også sådan en rive ud over båden, og hvis han fik ålegræs op, så noterede han dybden. Så vi ved, hvor ålegræsset var udbredt omkring år 1900. Der var flere andre, der gjorde det samme. Og det vi kan se her, det er, at det var ganske vidt udbredt. Hvis I prøver at kigge på Roskilde Fjord, sådan lidt ude til højre her, så var 70% af bunden af Roskilde Fjord faktisk dækket af ålegræs. Og over ved Horsens, ved Endelave her, jamen der kunne man fiske ålegræs op på 11,5 meters dybde. Det vil altså sige, at vandet var så klart, at hvis du sænkede en hvid skive, det vi kalder en sækkeskive ned, eller ligesom en hvid tallerken ned, jamen så vil du kunne se den nede på 12 meters dybde. Nede omkring Kiel, der har man endnu dybere observationer af ålegræs. Så vi ved, at ålegræsset var meget udbredt, og for at det kan være det, så må vandet have været meget klart. Temmelig krystalklart, man har kunne se bunden ned på 10 meters dybde. Der var også fisk. Oppe omkring Limfjorden, jamen der var man landmand eller bonde om sommeren, og så var man fisker om vinteren. Og det vi kan se, det er, at man her i 1890'erne fisker mange rødspætter, men der bliver færre og færre af dem. Så i løbet af 1930'erne, så finder man ud af, at skrubbe, det kan sådan set også godt spises. Men det, der er fælles for de to, det er, at kurven slutter omkring 1990. I 1996, der opgiver den sidste fisker i Limfjorden. Der er der ikke flere fisk, bundlevende fisk, man kan leve af at fange. Man kan leve af at skrabe muslinger, dem er der, som vi snakkede om før, rigtig mange af, men fiskene er væk. Og det er på grund af iltsvind, eutrofiering og de negative effekter af det. Så det her, det er altså noget, der har pågået i 30 år. Vi ved også, at før i tiden, der var der rigtig store fisk. Der var sågar støer. Det her, det er en tegning af støer på et marked i Hamburg, og vi kan se, at de er kæmpestore. Og det er sådan set generelt for alle fiskearterne, at de var der var rigtig store eksemplarer før i tiden. Hvor store er måske svært at forestille sig, og det ved vi heller ikke helt. Men det er klart, at et meget, meget intensivt fiskeri, jamen, så bliver chancen for, at du overlever som fisk, sådan så du bliver rigtig, rigtig stor. Den bliver nærmest uendelig lille. Så vi har altså virkelig også ændret havets økosystem ved at fiske meget hårdt på det, og så i fjordene den yderligere negative effekt af næringsstoffer. Så den gamle historie, som er fra tegningen til venstre om, at silden stod så tæt i Øresund, at man kunne stikke en hellebarde ned, og så blev den stående. Måske ikke helt sand, men tæt på. Havet så helt anderledes ud før i tiden. Det her, det er det berømte eller berygtede billede af jomfruhummere fra Kattegat, der bliver fisket op, døde af iltsvind og svovlbrinte. I kan se de sorte belægninger i den 8. oktober 1986. Og det er det, der starter vores arbejde med vandmiljøet. At der var nogle få tiltag inden da, man var godt klar over, at det her var et problem. Men der, hvor den almindelige dansker virkelig bliver chokeret, og det går op for folk, at her er noget helt galt, det er det her billede, som bliver bragt i TV-avisen og sætter en ny dagsorden. Så er der nogle gange nogen, der spørger, om der ikke har været iltsvind før i tiden. Hvis vi lige kigger på de danske farvande her, og kigger på den gule linje her, som er den vej,
som vandet fra Kattegat, eller fra Østersøen, det følger på vej ud. Der skal 500 kubikkilometer vand ud af Østersøen, så det strømmer ud gennem de danske bælter, nogenlunde langs med den her gule linje, også igennem Øresund. Så ser det sådan her ud, at vi har altså noget relativt let brakvand, saltholdighed på omkring 8 promille over ved Bornholm, som ligger som et let overfladelag ovenpå et tungere bundlag, som er tungt saltvand, der kommer ind op i Skagerrak. Den der frontzone, den ligger op noget nord for Læsø, og den kan man altså se direkte, når man sejler derop. Så når Skagerrakvandet dykker ned derop, jamen, så kommer det aldrig op til overfladen igen. Og der transporteres ikke ilt ned gennem det her springlag. Og det betyder, at vi tager vores tegning fra før med algerne, der vokser op i overfladen, og der er lys, laver fotosyntese, producerer ilt, så forsvinder ilten op til i atmosfæren, mens kulstoffet i algerne, de døde alger, falder ned. Det er jo partikler underlagt tyngdekraften, ned gennem springlaget og ned på bunden. Der ligger de og rådner. De skal bruge ilt til forrådnelsesprocessen. Men den ilt, den kan ikke komme fra fotosyntesen, fordi det er jo fiset af op til atmosfæren. Så den skal komme med det vand, der dykker ned ude i Skagerrak. Og det her illustrerer et meget vigtigt ting. Det er, at en lavdelt vandsøjle gør et kystnært økosystem sårbart over for næringsstoffer. Hvis nu det her var over ved England, Engelske Kanal, et andet sted, hvor der var et meget kraftigt tidevand, og ikke nogen store gradienter i saltholdighed, jamen så havde hele vandmassen været rodet op fra top til bund, og så betyder næringsstofferne mindre. Så det her, at vores indre farvande, men også fjordene, er lavdelte, det betyder, at de er meget mere følsomme over for næringsstoffer end andre havområder. Og det er altså blevet en ulempe for dansk landbrug nu, hvor næringsstoffer, det er noget, man kan købe sig til, men vi har en mere sårbar natur omkring Danmark end de fleste andre lande. Så det er det her proces, der skaber iltsvindet. Og derfor, de få målinger, vi har fra år 1900 til 1909, altså faktiske målinger af iltkoncentration, de viser, at der var en lille plat her lige nord for Als, hvor der var lave iltkoncentrationer. 50 år efter det højre her, jamen så har området med lave iltkoncentrationer under 4 mg ilt per liter bredt sig af et meget større område, og nu er den der særligt følsomme område lige nord for Als fået virkelig lave iltkoncentrationer under 2 mg per liter. Så vores målinger siger, at der var ikke iltsvind udbredt før i tiden. Det kan vi også verificere på en anden måde. Det her, det er et kort over, hvor der var iltsvind fra 1910 til 1930. Igen kan I se området her ved Aabenraa Fjord nord for Als, også lidt ude i det dybe bassin. Og så kan I se et område, der er blevet meget, meget større i 70'erne og 80'erne. Og hvordan kan vi så vide det? Det kan vi, fordi hvis man tager en bundprøve, altså jager et rør ned i bunden og ser, hvad man får op. Hvis det så ser sådan her ud, altså sådan noget lavdel, der ligesom overringe, så kan vi være sikre på, at så har der ikke været ilt. Fordi hvis der er ilt, så er der også bunddyr, sandorme, muslinger osv., og de roder de øverste 20-30 cm af havbunden rundt, og så får man ikke den her lavdeling. Så hvis man tager et rør og sætter ned og får det her billede op, så kan man se, at her var bunden iltfri. Det kan vi altså se af tilfælde, når man så tidsdaterer det i de her områder, men ikke udenfor. Så vi ved, at iltsvind er noget, der er blevet mere udbredt i tid og rum over de sidste 100 år. Og hvad er så situationen i dag? Det store kort her, det er iltsvindet her i september måned. Vi kan se, vi har området det gule, der er lavt iltindhold, 4-6 mg per liter. Fiskene begynder at få det dårligt, søge væk.
holde op med at spise moderat iltsvind, jamen, så skal fiskene væk. Og kraftigt iltsvind under 0 til 2, altså under 2 mg per liter, jamen så er fiskene døde, og vi har et kraftigt iltsvind. Og I kan se igen, at det er udbredt her syd for Fyn, nord for Als, men også mange andre steder. Det faktisk måske er det store område over ved Bornholm. Men I kan se et sted som Isefjorden også er ramt. Det er selvfølgelig lidt svært at ikke så dominerende på kortet, men altså, det betyder mest for os, sådan, er jo egentlig miljøet i fjordene. Og der kan I se, at mange af de østjyske fjorde og Limfjorden er hårdt ramt af iltsvind. Og I kan se på det mindre kort til højre, at det var væsentligt mere udbredt i 23, end det var i 22, hvor det lille kort er fra. Hvad skal vi så gøre med det her? Vi skal først og fremmest reducere mængden af kvælstof, vi tilfører havet. Hvis vi skal gå fra den situation, vi har for neden og til højre, og over til det, man kunne kalde en sund havbund, altså lyst sand, uden mudder, slam og med noget ålegræs, der trives, så skal vi reducere næringsstoftilførslerne. Med andre ord, hvis vi skal have det her kort til at gå i grønt, så skal vi reducere mængden af kvælstof, vi tilfører ud af åmundingerne. Den kurve har vi her. Der er 2 kurver. Den blå, det er de faktiske tilførsler år for år. De svinger meget afhængig af, hvor meget det regner, hvor meget vand der er i trænger ned gennem jorden. Men hvis vi dividerer med nedbøren eller afstrømningen, som vi kalder det, så får vi de turkise prikker kurve, og så kan vi se, at det er for nedadgående. Eller det er faktisk nogenlunde stabilt fra midt-80'erne til 1994. Men i 1994, der laver man den anden vandmiljøplan, og der begynder man rent faktisk at tilføre mindre kvælstof til markerne, og så kan vi se, at der er en kraftig reduktion i starten, og løbende en reduktion frem til ca. 2010. Dog er der ikke sket ret meget efter 2003. Så begynder det, så stopper det i omkring 2010, 11, 12 stykker. Og fra 2011 til 19, der var der faktisk en signifikant stigning af kvælstoftilførslen på knap 1400 tons. Det var det, som gjorde bæredygtig landbrug så tosset, eller rettere sagt, at jeg sagde det, at de tiltalte mig, eller sagsøgte mig for æreskrænkende. Det var æreskrænkende at sige, at dansk landbrug udleder kvælstof. Nå, nu har vi heldigvis haft nogle år, 2021, hvor der er lavere tilførsler, så nu må vi sige, at der ikke er, vi ligger på et stabilt niveau, og det har vi gjort de sidste 12-13 år. Det vi skal ned på, og det er det, jeg har siddet og arbejdet med i de sidste 10-15 år, eller faktisk 25 år, sammen med en række af mine kollegaer, det er at regne ud, kvantificere, hvor meget kvælstof kan vi tillade os at tilføre en fjord, hvis vi skal have et godt havmiljø. Det har vi regnet os frem til, at der har vi regnet på hver enkelt af de her 109 vandområder, og så har vi lagt sammen for dem alle sammen, og så når vi det, der er summen eller måltallet højst tilladelige tilførsler fra Danmark, og det er 38.000 tons kvælstof ud af danske åmundinger på et år. Og det er 30% mindre end det, vi tilfører i øjeblikket. Vi bryder det op på områder her, og tager for eksempel det, vi kalder Djursland Øst her, så kan vi se, at i øjeblikket tilfører vi 856 tons kvælstof. Vi skal ned på 674 tons. Vi skal reducere med 182 tons kvælstof om året. Det er en reduktion på totalt 21%, hvis vi ikke gør noget ved fosfor. Vi kan se, at der er store variationer, og spugt ovenfor, jamen der er vi næsten i mål. Der skal vi kun reducere med 2%, og gennemsnittet for de østjyske områder er 28%. Og for hele Danmark er det 35%. Men det her, det er de samlede tilførsler.
Hvis vi så kigger på, hvor kommer kvælstoffet fra, så er det den her lagkagefigur. Og der er det sådan, at 20% i det kvælstof, der ville komme ud af landskabet, hvis der ikke boede mennesker og deres husdyr. Det kan vi altså ikke gøre noget ved. Det er ligesom det lavest mulige niveau, vi kan få. Så kommer der 5% fra spildevand. Det er altså rensningsanlæggenes ordinære drift. Det er meget tæt overvåget, moniteret. Vi ved meget vand, der løber gennem et rensningsanlæg, og vi måler hele tiden koncentrationen. Så har vi en blandet gruppe her, 5%, hvor det er sådan noget som industriudledninger, det kan være lidt fiskeopdræt, og så er det områder med dårlig kloakering, altså spredt bebyggelse, der ikke er tilknyttet en kloak. Eller også er det, når det regner så meget, at rensningsanlæggene ikke kan løbe med, det man kalder regnvandsbetinget overløb. Det er noget af det, der har været fremme i debatten, at det er katastrofe, det er kæmpestort, det er det, der forurener vores havmiljø. Men det er altså omkring 2% af det kvælstof, der kommer ud. Indrømmet, det er ikke alle steder, det er målt helt præcist. Lad os antage, at det er dobbelt så stort, jamen så er det 3,5-4%. Det, der betyder noget, og det vi kan gøre noget ved, er de 70%, der kommer fra kvælstoffet, eller fra landbruget. Vi skal huske på, at når der kun kommer 5% med spildevand, så er det fordi, vi har renset spildevandet for kvælstof. Tilbage i 80'erne, hvor vi ikke gjorde det, der var det her niveau 3-4 gange højere. Så alle de 99,8% af Danmarks befolkning, der ikke har landbrug, de har sådan set ryddet op efter sig. De renser deres spildevand. De betaler for det 5, 6, 7.000 kroner per familie per år. Det er ikke mere end det. Sådan skal det selvfølgelig være. Vi skal selvfølgelig rydde op efter os. Men der, hvor der ikke er gjort ret meget, det er på landbruget. Så er det jo bare sådan, at hvis man skal reducere med 28%, men kun kan skrue på den knap, der hedder landbruget, altså de 70%, så skal den knap skrues ned med omkring 40%, og på landsplan omkring 50%. Så vi skal altså skære 1/3 til 2/3 af landbrugets udledninger af kvælstof. Det er de hårde naturvidenskabelige konklusioner, når vi arbejder med det her. Og hvis man ligesom lige hæver sig op en lille smule og siger, så er det simpelthen et grundvilkår for et moderne samfund, at man må begrænse sine udledninger af kvælstof og fosfor. Sådan er det overalt på jorden. Det her, det er et problem, vi ser overalt på jorden, fordi alle steder, der bor mennesker ud til havet og dyrker landbrug. Så ligesom vi nu har indset for klimagasser, vi er nødt til at skrue ned 70% af den politiske målsætning for Danmark, så er vi også nødt til at skrue ned for udledningerne af fosfor og kvælstof, og det har vi så vidst siden der midt i 80'erne. Men når vi er nødt til at reducere udledningerne, så betyder det, at vi er nødt til at forvalte det her område. Vi er nødt til at have nogle love, som bliver overholdt, altså forvaltet eller implementeret. Det kan vi selvfølgelig gøre ved at dyrke landbruget markerne bedre, tabe mindre kvælstof, f.eks. med efterafgrøder. Men det er fuldstændig urealistisk at tro, at man kan halvere landbrugets udledninger af kvælstof. Så det, man skal arbejde på, det er at holde op med at dyrke de marker, som udleder mest kvælstof. For det er faktisk ganske få marker, som udleder langt det meste af kvælstoffet. Det her det er et billede, jeg har taget op fra Limfjorden og fra Aggersborg. I kan se, den gamle kystskrænt strækker sig ud til højre, og så kan I se et fladt område, som jo i virkeligheden er en gammel strandeng, men som er blevet opdyrket. Og det er klart, at det kvælstof, der tabes fra den her mark, jamen det ender ude i Limfjorden. Der er ingen filter mellem marken og Limfjorden. Det er torskedumt at dyrke sådan en mark, men det har man altså gjort alligevel. Hvis vi kigger på det, så er skalaen for det, vi skal holde op med at dyrke, det er omkring 15-30% af landbrugsarealet, eller 400-800.000 hektar.
Så hvis vi tager et tal midt i, så ender vi på 600.000 hektar intensivt dyrket landbrugsjord, som skal tages ud af drift, for at vi kan komme i mål og få et bedre havmiljø, opfyldt kravene i EU's vandrammedirektiv. 400.000 hektar, det er Fyn og Lolland til sammen, og 600.000 hektar, det er cirka Fyns areal 2 gange. Så det er altså det areal, vi skal ud og finde i landskabet som intensivt dyrket landbrugsareal, som vi skal have ud af drift. Hvis vi gør det, så kan vi komme langt. Der er mange tal på den her. Det er egentlig bare, det er området for Limfjorden, og det jeg bare vil henlede os opmærksomhed på, det er, at summen for Limfjorden er nogenlunde det samme tal, som vi så før. Men hvis vi kigger på nogle områder her, Thisted Bredning, Halkær Bredning, den sydøstlige del af Limfjorden, som hedder Lovns Bredning, Skive Fjord, så er det stort set al landbrugsdrift, der skal ophøre. Der er ikke plads til at udlede kvælstof i de her områder overhovedet, hvis vi skal nå i mål med en god økologisk tilstand. Det er det heldigvis undtagelsen, men de her områder findes altså. Men for hovedparten af Danmarks areal, der kan vi komme i mål ved at begrænse vores intensiv dyrkning af landskabet en lille smule, eller noget, 20%. Det kan vi regne ud, hvis vi kigger på det her. Det er sådan lidt mere talmæssig tilgang til det, I så på billedet før. Hvis I kigger ud til højre, så kan I se, at her er nogle oplagene, hvor kvælstoftabet fra den dyrkede mark og ud til åmundingen ligger helt nede på 2-3 kilo kvælstof per hektar per år. Så har vi det midterste, jamen der har vi oplagene, små områder, hvor der tabes 50-60 kilo kvælstof per hektar, altså 30 gange mere. Og det er den her kæmpe forskel, der er mellem, hvor meget kvælstof, der tabes fra forskellige marker, vi skal udnytte til at finde de marker, som taber mest, og tage dem ud af drift. Grafen viser ud af x-aksen kvælstoftabet per hektar, 14,8, det er det gennemsnitlige kvælstoftab per hektar, det sætter vi til 100%. Hvis vi helt tilfældigt tager marker ud, jamen, så skal vi tage omkring 100 eller 1 million hektar ud for at nå i mål. Men hvis vi kan identificere marker, der taber 32 kilo kvælstof per hektar eller mere, jamen så kan vi nøjes med at tage omkring en 450-500.000 hektar ud. Hvis vi så også skal beskytte nogle drikkevandsressourcer og noget lidt tør biodiversitet, jamen så ender vi på et tal på omkring 600.000 hektar, som er det, vi skal tage ud. Og hvad er det så for noget marker, vi skal tage ud af drift? Ja, vi lige skal have med her, det er den enormt vigtige proces, der hedder kvælstofånding, eller denitrifikation. Og det er sådan set det modsatte af Haber-Bosch-processen. Det er jo sådan, som vi så før, at der er N2-gas i luften. Planterne kan ikke bruge det til noget. Det eneste, planterne kan bruge, det er nitrat eller eventuelt ammonium, som den tager op gennem rødderne. Men det her nitrat, I kan se på formlen, det indeholder enormt meget ilt. Det er den måde, man laver sprængstof på. Det er ved at tage noget nitrat og putte sammen med noget, der kan brænde noget kulstof. Det her nitrat, hvis det passerer igennem jorden og ender et sted, hvor der ikke er noget ilt i jorden, så er der nogle bakterier, der begynder at bruge ilten. I stedet for at ånde med ilt, som vi gør, og som bakterier og svampe helst gør, for det er det, der er mest energieffektivt, jamen så kan de slå over, det er ikke de samme arter, men så kommer nogle andre arter, der kan trickse med at tage ilten ud af nitrat og ånde med den. Og så bliver der N2 tilbage. Og den her kvælstoftabsproces, altså hvor biologisk aktivt kvælstof bliver gjort inaktivt ved at blive vendt tilbage til N2, den foregår i vådområder, moser og søer, altså hvor jorden er vandmættet, fordi så er der ikke noget ilt, og den foregår også nede i vandløbene og søbunden og i fjordbunden. Så al forvaltning af kvælstof i landskabet handler i virkeligheden om at
undgå at tabe kvælstof fra marken, og så få det man er nødt til at tabe, eller ikke kan undgå at tabe, og få det fjernet ved denitrifikation. Det handler altså om at gøre landskabet vådt igen. Jeg har taget et billede over på Sejerø, og I kan se en mark, og I kan se, at man dyrker den helt ud til strandkanten. Så her er der jo intet filter mellem marken og vandet udenfor. Alt det, der tabes fra marken, det ryger direkte ud. Det er jo et grundvilkår i Danmark, at vi aldrig har ret langt fra den dyrkede mark og ud til kysten. Her har jeg taget et billede fra Bornholm, der er 15 km inden fra midten af øen. Det sted i Danmark, hvor der er længst til havet, der er omkring 50 km, men langt de fleste steder jo meget, meget mindre. Det vil sige, at den her proces, hvor nitrat bliver omdannet til N2-gas, den har relativt kort tid til at forløbe i forhold til andre lande. Altså hvis du er landmand i det sydlige Polen, der er 1500 km til Østersøen, så kan du gøre næsten hvad som helst på din mark. Det betyder ikke så meget kvælstof, du taber, fordi det er forsvundet op i luften som N2-gas, inden vi når Østersøen. Men det er ikke tilfældet i Danmark. Og kombinationen af et sårbart havmiljø, lavdelt, som vi så før, og en kort afstand fra mark til hav, og et stort overskud af nedbør, det gør bare, at vi har dårlige forhold for at dyrke landbrug i Danmark i forhold til at beskytte vores omgivende natur. Og hvis man kigger på det her landskab, så kan man jo se det, altså det er så intensivt dyrket ned til sidste kvadratcentimeter, fuldstændig regelret. Og så læg lige mærke til åen, eller hvad man skal kalde det, kanalen, der løber der. Det var jo en å engang, men nu er den lagt som en lige kanal. Det vil sige igen, der er ikke noget tid for vandet undervejs. Der er ikke noget tid for den her denitrifikationsproces til at forløbe. Og da jeg ligesom lavede det her foredrag, så fandt jeg ud af, hvad er definitionen på natur? Jamen, det er det, som magthavere ikke har nået at forære væk. Det er simpelthen det, der er tilbage, som vi ikke har nået at udnytte endnu. Og der kan man så se på det her billede, det er Limfjorden i baggrunden, at det er ganske lidt, som vi ikke har foræret væk. Fordi hvad er egentlig baggrunden for det her? Det er jo, at man har en tradition for, at magthavere forærer naturen væk. Den tilhører jo ikke nogen, og så kan vi jo godt forære den væk. Det var det, der lå i udtrykket en bananrepublik tilbage i 60'erne, hvor amerikanske firmaer kom og tog jorden og dyrkede bananer forskellige steder i Sydamerika. Men det er det samme, vi har gjort herhjemme. Der er 56 muslingelicenser i Limfjorden. De har en værdi på måske 1 million kroner om året per styk. De blev foræret til dem, der fiskede muslinger på det tidspunkt, da man lavede systemet. De pelagiske fisk har vi foræret til en mand, kvotekonge, som så har solgt det til svenskerne for 2,4 milliarder. Hvis man har en licens til at lave havbrug, standard havbrug, der udleder 19 tons kvælstof og 2,5 tons fosfor, så kan man forpagte den ret ud for 0,5 million om året. Du går ikke selv at lave noget. Du har bare fået den her licens til at have et havbrug. Det vil sige, at du har fået foræret retten til at påvirke den omgivende natur til med næringsstoffer. Og hvis man kigger på landbrugets udledninger af næringsstoffer og sagde, at de skulle prissættes på samme måde som rensningsanlæg, så ville det være i hvert fald 1,3 milliarder om året. Så vi har en tradition for at forære de her fælles goder, som naturen er, forære dem til enkeltpersoner. Hvad får vi så ud af at holde op med at dyrke de her 600.000 hektar? Vi får først og fremmest en mindre frigivelse af kvælstof og fosfor ud i vandmiljøet, og også mindre kulstof op i atmosfæren, altså en klimaeffekt. Og den kommer både fordi, som vi har snakket om, kvælstoffet bliver denitrificeret, fosfor kommer meget fra åbrinkerne. Hvis de er bevokset, og åen får lov at svømme så langsomt gennem landskabet, så er der ikke så meget fosforfrigørelse. Og så er det jo så landbrugets udledninger af klimagasser.
Det er især CO2, det er også metan og lattergas, men CO2, der kommer, når man dræner og grøfter de her lavtliggende områder, som marken I kan se over bagved, sådan så der kommer ilt ned til det her gamle planterester, som så begynder at blive omsat, brændt af. Det er den samme proces, som hvis man brænder en regnskov af i Sydamerika. Der foregår det bare ved 1000 grader over nogle timer. Her og foregår det ved 5-10-20 grader over nogle år, nogle årtier, men resultatet biokemisk set og for klimaet er præcis det samme. Så vi skal holde op med at dyrke de her ånære områder. Så kan vi også tilbageholde vand i landskabet, fordi dræning og grødeskæring, som vi kan se på billedet her, det er den sikre vej til oversvømmelse fra ferskvand, og det har vi jo set rigtig mange eksempler på her i år. Så mange af de problemer, vi har med oversvømmelser fra ferskvand, skyldes, at vi har dyrket ådalene med at dræne og grøfte dem. Og så er der jo det, der er måske rigtig spændende for jer, vild natur, biodiversiteten og de rekreative muligheder, der opstår eller kommer tilbage, når vi gør landskabet vådt igen. Det er jo, der er de ikoniske ting som viben og storken, så er der alt det andet, som man skal være nørd og biolog for at se måske, men som ikke desto mindre er af stor værdi. Plus at der får rekreative muligheder, enten det så er at fiske som her, eller det er at se sort sol i Sønderjylland, eller noget andet, hvor man kommer ud og mærker naturen. Endelig så kan vi jo også undgå pesticider og nitrat i drikkevand, og vi kan undgå at bruge den cirka milliard om året, eller lidt mindre, vi bruger på grødeskæring i vandløbene, som egentlig og meget, meget stor del tjener det formål at kunne dræne markerne. Og så er der strandengene. Der er meget, vi er gode til her i Danmark, forhåbentlig håndbold lige om lidt, men det, vi er virkelig verdensmestre i, det er strandenge. Vi har 80% af Europas strandenge, eller hade, og det er en naturtype, der er ekstremt presset, fordi man har, vandstanden stiger i havet, jamen så bliver strandengene oversvømmet, bliver permanent til fjord, og så skulle der jo gerne dannes nye strandenge længere inde. Så der har vi en særlig forpligtelse. Det er så svært at finde de her jorder. Nej, det er det faktisk ikke. Det kan I alle sammen gøre på Google Map på en times tid. Her har vi Vejle Fjord, og den gule linje, det er oplandet rundt om Vejle Fjord. Det vil sige, det er det areal, hvor regn, når det falder, så rammer det, så ender det ude i Vejle Fjord. Og I kan se nede til højre, lige lidt der ved den røde firkant, der har vi en lille sø. Den er godt nok Rams Fjord, men det er en sø. Den er helt til venstre på billedet her. Og der kan I se sådan et vandløb igen, der er rettet fuldstændig ud. I kan fornemme den gamle eller skrænten op fra det lavtliggende område. Og det er de marker, der ligger ned til sådan et område, som vi skal have ud af drift. Og så skal åen have lov at slynge sig frem og tilbage igen. Og det andet, vi skal have ud af drift, det er en zone på omkring 500 meter, måske 1 kilometer, langs hele kysten hele vejen rundt. Der kan I se på billedet her, hvordan der er mange intensivt dyrkede marker omkring Vejle Fjord. Og det er der jo egentlig en plan for at tage noget af det her ud af drift. Der er en politisk målsætning om at udtage 100.000 hektar af lavbundsjorder eller ånære områder. Og der er det altså sådan, at vi har nået 187 hektar på 2 år. Så det går lidt langsomt. Og så er målet på 100.000 hektar for mig at se fuldstændig uden for skiven. Vi skal mindst 6 gange højere op, hvis vi skal løse det her problem. Så vi skal have hele Vejle Ådal ud af drift her, 2 kilometer bred og 19 kilometer lang. Og så skal vi have de små områder, vi kiggede på før, og alle de andre tilsvarende, der er rundt om i landskabet. Så har vi nogle store, spektakulære landskaber. Det her, det er Djursland, og jeg ved ikke, om I kan fornemme det runde område her. Det er det lavtliggende område, som er dræningsområdet for Grenåen, som løber ud i Grenå.
Her lå engang måske Danmarks største sø, i hvert fald en af de helt store søer, Kolindsund, i landskabet. Og sådan nogle søer skal vi have genskabt, sådan nogle store, spektakulære landskaber som Kolindsund, Skjern Å, Vejle Å osv. Så får vi både løst kvælstofproblemet øh, til sparevandet ud for Djursland, og vi får sparet atmosfæren fra omkring 44.000 tons CO2-ekvivalenter. Der er altså både en klimaeffekt og en kvælstof- eller vandmiljøeffekt. Så undgår vi oversvømmelser af Grenaa, som man kan se her. Et andet eksempel her, det er Havmølleåen ved Stubbesø på Djursland. Igen, åen er rettet ud, og der bliver dyrket helt ned til den, og der bliver dyrket også helt ud til kysten. Så et operativt forslag, det kunne være at udtage, som sagt, de kystnære områder hele vejen rundt, og så ådalene med en randzone, som bliver bredere og bredere, jo bredere åen er. Måske bestemt koden i forhold til højden på vandløbet, sådan så at jo bredere åen er, jo højere går vi op og længere ud. Og så er det, vi får udtaget hele ådale, og så det samme omkring søerne, og så de særlige projekter i store sammenhængende landskaber, som for eksempel Kolindsund. Allersidst, jeg er færdig nu, erkendelsen. Er det her en ny erkendelse, at vi er nødt til at tage hensyn til hinanden? Nej, faktisk ikke. Den går helt tilbage til Valdemar Sejrs Jyske Lov 1241, hvorledes man skal bygge mølle. En mand må ikke opføre mølle fra ny, medmindre han har dæmning og dæmningssted, således at der ikke sker oversvømmelse på anden mands ager, eller eng, eller man ved opstemning af vandet ødelægger de møller, der er møller fra Arils tid. Altså, med andre ord, det jeg gør på min ejendom, selvom jeg ejer den, har ejendomsret til den, jeg er nødt til at tage hensyn til, hvordan det påvirker mine omgivelser, mine naboer, både når jeg skal bygge mølle, eller hvis jeg skal dyrke landbrug og udlede næringsstoffer. Og det her, det var sådan set også en erkendelse, som Alexander von Humboldt gjorde i 1799. Han rejste rundt i Sydamerika og fandt ud af, at fordi man havde fældet alle skovene, så havde man i små områder eller delområder, landskaber, fået ændret klimaet med tørke og misvækst til følge. Det er rigtig, rigtig fint beskrevet i den her bog, der hedder Opfindelsen af naturen, som jeg varmt kan anbefale. Så vi er nødt til at administrere, tage hensyn til vores natur, give naturen mere plads, så kan vi både redde havmiljøet, og så kan vi få en masse fantastisk vild natur på land. Det var det, jeg havde med. Ja. Tak skal du have, Stig. Jeg prøver lige at komme på med lyd og billede igen. Jeg ved ikke, om det er lykkedes. Jeg tager bare ordet et kort øjeblik og vil sige mange tak for det her inspirerende oplæg. Der har siddet i omegnen af 120 mennesker og kigget med her fra live. Og med lidt held, så bliver det vidt og bredt udbredt. Jeg skal i hvert fald selv bruge det i min undervisning herfra. Jeg kunne tænke mig bare at stille et indledende spørgsmål, inden jeg sender ordet videre til Vilhelm, der vil tage fra vores Q&A-session. Ja. Jeg sagde i indledningen, at der er meget misinformation derude. Jeg kunne tænke mig at høre, er det mig, der strammer den? Og hvis ikke det er mig, der strammer den i forhold til misinformationen, har du så nogen fornemmelse af, om den misinformationsstrøm, der eventuelt er, om det er noget, der er blevet værre eller bedre gennem tiden, eller har det altid været sådan? Og det har altid det har været sådan, så længe jeg har været en del af det her, det vil sige cirka de sidste 5-26 år. I 1990'erne, der var det sådan, at det var Niels Anker Kofoed, der sagde fra Venstre, at det er ikke kvælstof, der er problemet, og hvis det er kvælstof, så kommer det i hvert fald ikke fra landbruget. Der var sådan en fornægtelse af det. Så var der faktisk en periode fra midt-90'erne til midt-0'erne,
hvor store dele af landbruget erkendte, jamen det her, det er vores meget intensive brug af landskabet og høje kvælstofforbrug, der er problemet. Og så blev det jo sprængt, så var det, at bæredygtig landbrug splittede sig ud fra den store organisation, der hed Landbrugsrådet. Og siden da har der været total fornægtelse hos bæredygtig landbrug, og også i høj grad hos Landbrug og Fødevare, fordi man nok er bange for konkurrenten ude til højre. Så der var en periode fra midt-90'erne til midt-0'erne, hvor der var en konstruktiv dialog og erkendelse af det her. Når jeg snakker med folk, så er der også nogen, der siger, at den her erkendelse er egentlig også bredt udbredt blandt landmænd. En hel del landmænd, de ved godt, at det er de her for høje brug af kvælstof, der er problemet, og for den alt for intensivt udnyttelse af landskabet. Men det er svært at komme igennem med det, fordi dogmet, eller hvad skal man sige, det man retter ind efter, det er, at det er noget, der kommer til os udefra, eller det er spildevand. Eller sådan. Tak skal du have. Så vil jeg give ordet videre til Wilhelm, der sidder klar med Q&A-spørgsmål. Ja, tak skal du have, og tak for foredraget, Stig. En af de ting, som dukker op i vores spørgsmål her, det er, i hvor høj grad er vores viden om mængderne af kvælstof baseret på målinger, og hvor meget af det er modelberegninger. Der er jo mange af argumenterne, der siger, at det er jo bare sådan noget, de sidder og regner hjemme på computeren. Kunne du fortælle lidt om, hvilke målinger der er ude i landskabet? Ja, det kan jeg godt. Så vi har et intensivt marint overvågningsprogram. Altså vi overvåger miljøet i vores fjorde rigtig intensivt. Vi har omkring 25 fjorde, hvor man er ude at tage prøver, i hvert fald en gang om ugen fra februar til november, lidt sjældnere midt om vinteren. Så vi har rigtig godt styr på tilstanden i det marine miljø. Og kvælstoftilførslerne, altså det, der kommer ud af åmundingen, det bliver også moniteret meget intensivt. Man måler kontinuerligt koncentrationerne af kvælstof og fosfor og en række andre stoffer i vandet. Og så har man også automatiske målinger af flowet, altså hvor meget vand, der løber ud af åen. Og når man ganger de to sammen, så har man antal tons kvælstof og fosfor, der kommer ud. Så jeg vil sige, at vi har rigtig, rigtig godt styr på det her. Vi har rigtig, rigtig mange målinger. Og vi har også beregninger af det, hvis nogen kalder det modeller. Det kan vi godt. Vi har lavet de her beregninger siden 1998, lavede vi det første gang for mig i fjor. Og det, der er sådan lidt bemærkelsesværdigt, hvor jeg godt synes, vi kan klappe os lidt på ryggen, det er, at det estimat, vi kom til i 1998, for hvad mig i fjor kunne tåle, hvis den skulle i god tilstand. Det var ikke sådan formaliseret dengang, men blive et sundt økosystem, det er det samme estimat, vi har i dag. Vi er blevet meget bedre til at regne på det, vi er meget mere sikre på det, vi har regnet på alle 109 områder, men altså det her er meget, meget velbeskrevet og baseret på målinger. Tak skal du have. Der er jo en ny havstrategi på vej. Ser du den som en forbedring eller som en forværring i forhold til det tidligere, vi har haft, og hvor ser du eventuelt i særlig grad problemer? Altså, man kan jo sige, at det er en forbedring, at vi overhovedet har en havstrategi, eller en strategi for vores marine områder. Og det er jo noget, der kommer til os fra EU. Det ligger som en del af det, der hedder havstrategidirektivet, som altså handler om de mere åbne områder. Det, jeg især har snakket om her, det er de helt kystnære områder. Ja. Og det viser sig meget tydeligt, at det er EU, der er progressiv og fremsynet her, og ikke den danske lovgivning. Er den havstrategidirektiv, havplan, vi har, så god nok?
Nej, det er den på ingen måde. Altså, der er alt for få beskyttede områder, strengt beskyttede områder, og så ligger øh, de ligger der, hvor vi ikke skal bruge området til noget som helst andet. Altså, langt ude i Nordsøen, og i hvert fald nord for Læsø, der er stort set ikke et beskyttet område syd for Læsø. Ikke ret meget syd for Læsø i hvert fald. Så det, vi har beskyttet, det er det, vi ikke skal bruge til noget andet alligevel. Og så er man ved at sælge forære vores vandoverflade væk til muslingeopdræt i stor stil, især i Limfjorden for eksempel. Så den her, jeg beskrev før, hvor at vi forærer brugsretten eller ejendomsretten til naturressourcer til bestemte mennesker, den kører for fuldt ud i havet lige i øjeblikket. Ja. Vi prøver lige at skifte. Vi havde fra det peakede der i begyndelsen af 80'erne, midt i 80'erne, så har vi været ude i en kraftig reduktion sådan, i mængder af det, som blev ledt ud i havet. Hvad har været de mest effektive begrænsende indsatser, der har været i perioden, for eksempel frem til det begynder at stå stille omkring 2005? Altså det første, man gjorde, det var jo at lave rensning for næringsstoffer på spildevandet. Det er relativt nemt at gøre for fosfor, og det for cirka en 5-årig periode fra slut 1980'erne til 1992, der gennemførte man det alle steder. Det var et af tiltagene i den første vandmiljøplan. Det vil sige, det blev lov, og kommuner er jo nødt til at følge loven, så de rettede ind og rensede deres spildevand. Især for fosfor, som er relativt nemt, men også for kvælstof. Jeg tror, de skar en 2/3 af kvælstof væk i spildevandet. Som jeg sagde, det koster penge, men det var meget effektivt, og vi så en kæmpe forbedring i fjordmiljøet meget, meget hurtigt. Altså det er sådan, at når man reducerer mængden af kvælstof eller næringsstoffer, så ser man med det samme en forbedring af fjordmiljøet. Man ser bare ikke den fulde effekt med det samme, men den kommer lige så langsomt. Det tager 20-30 år eller mere måske, før man ser den fulde effekt. Men altså, det var meget tydeligt. Det var meget effektivt. Og så sætter man ind over for landbrugets brug af kvælstof i 1994, og der ser man også en tydelig effekt, som jeg viste grafen for på mængden af udledt kvælstof, og det gav også med det samme nogle forbedringer i havmiljøet, som faktisk blev kraftigere og kraftigere op gennem nullerne, sådan så vi er omkring 2010, der tænkte jeg, nu er vi tæt på, det er inden for rækkevidde at få god tilstand. Men så var det, man begyndte at hæve udledningerne, og nu er vi så temmelig langt fra. Hvis vi ser på en af de tiltag, der har været, så er det, eller idéer, der har været til at gøre noget ved havmiljøet, så har det været at plante ålegræs ud på steder, hvor det er forsvundet. Kunne du sige noget om den idé og om den effekt, der kunne være af det? Ja, der er ikke nogen effekt. Der er ingen effekt? Nej, det hjælper ikke, fordi der er 2 ting, der skal være opfyldt, før der kommer ålegræs. Det ene, det er, at der skal være lys. Det vil sige, vandet skal være klart nok, og så skal bunden, der må ikke være for mudret, der må ikke være for meget iltsvind. Så kan ålegræsset ikke holde fast. Så før de 2 ting er opfyldt, så er der ingen idé i at plante ålegræs ud. Det gør man så heller ikke. Men når de er opfyldt, så kan ålegræsset komme tilbage af sig selv. Men der er dog det ved det, at de forsøg, der er lavet, den forskning, der er lavet på det her, den har en meget vigtig funktion i at fortælle os, hvad er det for nogle forhold, altså hvor godt skal det være, før at ålegræsset kan komme tilbage. Så som forskning er det rigtig fint. Det giver os erkendelse af de her forhold. Og så kan der også være en effekt, hvis du har en fjord, hvor der slet ikke er noget ålegræs, og dermed ikke nogen frøkilde, nogen steder frøene kan komme fra. Ålegræs er en frøplante.
så kan det også give mening at etablere nogle bestande på helt lavt vand, hvor frøene kan komme fra. Men sådan som virkemiddel, hvor man bare kan plante ålegræs ud, og så bliver det bedre. Det kan jeg ikke se har nogen effekt. Et andet af de der fix, der har været talt om, det er jo at prøve at dyrke muslinger i stor stil, fordi så vil man få nogle proteinholdige dyr, hvad der indeholder noget kvælstof, som man kunne hive op på land og enten bruge dem til vores konsum, eller bruge det for eksempel til kyllingefoder eller andre ting, og få det langt væk fra havet. Hvad er perspektiverne i sådan nogle fix? Altså fra mit synspunkt ikke særlig hensigtsmæssigt. Det er selvfølgelig evident, at når du tager x tons muslinger op af fjorden, så hiver du også noget kvælstof og fosfor ud af fjorden. Der var det ved det, at noget af det kvælstof og fosfor, det kommer fra nogle alger, som ville være stejlet ud af fjorden alligevel, men nu fanger du dem ligesom i de her muslinger. Så netto er det ikke alt det kvælstof og fosfor, du tager ud, som i virkeligheden er en forbedring. Noget af det ville være forsvundet alligevel. Det andet, der sker, det er, at bunden nede under sådan et muslingeanlæg eller rundt om, den får en voldsomt input af organisk stof. Altså meget enkelt de her muslinger, de sidder på de her liner og skider, og det falder ned på bunden under muslinger og anlægget, eller måske spredt lidt rundt i området, men ender nede på havbunden. Og den her proces, jeg snakker om med denitrifikation eller kvælstofånding, den foregår også nede i havbunden. Men betingelsen for, at den kan foregå, det er, at der er ilt og ikke ilt. At det ligesom veksler over året. Fordi vi skal have ilt for at få dannet nitrat, og så skal vi have iltfrit, før at nitraten bliver brugt til den her kvælstofånding. Så betingelsen for kvælstofånding, denitrifikation, altså kvælstoffjernelse, er en variation i tid eller rum af de iltfri forhold. Og under sådan et muslingeopdræt, så bliver bunden permanent iltfri, og det vil sige, at denitrifikationen bliver mindre. Og så har vi også fået fjernet noget af den positive effekt, og så ser det herrens ud og forhindrer rekreative aktiviteter. Så jeg kan ikke se det som en løsning, men selvfølgelig kan man godt have et mindre opdræt af muslinger til human for konsum. Ja. En anden af de kilder, der samtidig er til debat, det er havbrugene, hvor man opdrætter fisk til konsum. Kan det fortsætte, eller er det noget, vi skal have på land? På mit synspunkt, så er det noget, vi skal have på land. Fordi den tilførsel af næringsstoffer til havet, du har fra havbrug, det er den dårligste, mest miljøskadelige måde at tilføre næringsstoffer på, vi har. Det første er, at man tilfører både kvælstof og fosfor sammen. Det vil sige, der er ingen stopklods for algernes vækst. Det andet, det er, at man tilfører det hen over sommerperioden. Altså man sætter sådan nogle fingerlange fisk ud i tidlig forår, og så fodrer man dem efterhånden, som de vokser, fodrer man dem mere og mere. Det vil sige, at man får hovedparten af kvælstoftilførslen om sommeren, hvor algerne vokser aktivt. I modsætning til det, der kommer ud fra landbruget, som ikke er for godt, men meget af det kommer dog ud om vinteren, hvor algerne ikke vokser. Og noget af det forsvinder ud til åbent hav, inden at det begynder at få negative miljøkonsekvenser. Men for fiskeopdræt i åbne buer, der er det jo altså lige omvendt. Det er om sommeren, det er oppe i vandet, hvor der er lys, og det er fosfor og kvælstof sammen. Så det har en meget, meget større negativ miljøeffekt per kilo kvælstof og fosfor, end det, der kommer andre steder fra, for eksempel fra landbruget. Så jeg kan ikke se andet, end at det skal på land, hvor man også kan løse nogle af problemerne med parasitter og sådan nogle ja. ting der. Ja.
Når vi har debatterne ude på de sociale medier, i de andre medier, så er et af de argumenter, der ofte fremføres, at jo, men der kommer meget, meget mere kvælstof fra landene omkring Østersøen. Danmark er kun en meget lille del af det, og når man ser på de samlede mængder af kvælstof, der passerer gennem de danske farvande, jamen så kommer hovedparten af det fra Østersøen. Kunne du sige noget om, hvilken betydning kan man sige, den fremmede kvælstof har? Ja, det kan jeg godt. Jeg har faktisk taget 2 grafer med, som jeg tænkte, jeg ville vise, hvis jeg fik det her spørgsmål. Så nu kommer der lige 2 grafer mere. Det her det er en kurve, der viser koncentrationen af kvælstof i Kattegat-bælthavet. Det er altså den grå og den sorte kurve, og så i Østersøen over tid. Altså vi har 1970 til 2010. Og det er simpelthen, hvor meget kvælstof er der totalt i vandet. Man kan se, at der har været en nedgang fra 1980 og frem til 2010 i Kattegat-bælthavet, mens Østersøen har ligget konstant. Men ovenpå det her ligger kurven for de danske tilførsler og åbenmundingen. Så kan man se det store sammenfald mellem det, der kommer ud af de danske åer og koncentrationerne i Kattegat-bælthavet. Så det her, synes jeg, viser meget tydeligt, at det er danske udledninger, som er styrende for de samlede kvælstofkoncentrationer i vores danske farvande. Så er der et andet aspekt af det kvælstof, der kommer til os fra Østersøen, og det er, at det er kvælstof, der ligger bundet i gamle humusstoffer. Altså i muldjord, kender der ude fra haven og så videre, er jo gamle planterester, hvor kvælstof og kulstof er vævet sammen i sådan nogle meget, meget komplekse ting. Det er det, man kalder humusstoffer. Det ligger faktisk 12 tons kvælstof per hektar i god landbrugsjord, men planterne kan ikke bruge det. Det skal først nedbrydes og omsættes af bakterier, og det sker meget langsomt. Derfor tilfører man marken måske 300 kilo kvælstof per hektar som gødning, selvom der ligger 12 tons derude. Og det er præcis det samme forhold, der er med det her vand fra Østersøen, og det kvælstof, der er bundet i humus, at algerne kan ikke bruge det. Det skal først nedbrydes, og det tager år. Så de 3 til 6 måneder, som Østersøvandet er om at passere igennem de danske farvande, er det en meget lille del af den humuskvælstof, der bliver frigjort. Så derfor, det reaktive kvælstof, det er det, der falder ned fra luften, og det, der kommer ud af de danske åer. Og ikke i særlig grad det, der kommer fra Østersøen. Tak. Jeg lagde mærke til, da du viste det her mistrøstige kort, hvor man kunne se, at der kun var de her 5 områder i Danmark, hvor der var en fornuftig økologisk tilstand. Et af de områder, der har det godt, det er havet omkring Anholt. Og der er vel ikke nogen steder i Danmark, hvor der går så direkte havvand ind til kysterne som der, og hvor der netop ikke er landbrug i nævneværdig grad. Så Anholt er måske i virkeligheden et godt eksempel på, at det, der kommer i de større vandmængder op fra Østersøen, har ikke nogen betydning, men det, at der ikke er noget nævneværdigt landbrug, betyder alt. Ja, det er en helt korrekt observation, at du kan tage Hesselø med, og du kan tage havet op omkring, altså nordvest for Nordjylland. Og der kommer en hel del næringsstoffer ned fra Tyskland eller Elben og Rhinen op langs Jyllands kyst, men alligevel har vi en nogenlunde vandkvalitet deroppe. Ja. Nogle af de store projekter, der sådan har været tale om med at genskabe store søer, hvor du nævnte selv Kolding oppe på Djursland. Jeg får også her i vores feed et spørgsmål om Søborg Sø i Nordsjælland. Der har været nævnt andre sådan store naturgenopretningsprojekter. Hvilken betydning vil sådan nogen have for at minimere kvælstoffet? Jamen, de har en meget, meget klar positiv effekt. Det var det, jeg viste på slide fra Kolindsund,
at hvis man genetablerer Kolindsund som sø, så kan man fjerne så meget kvælstof, at man løser hele problemet i det område, der hedder Djursland Øst. Og det er altså både fordi man jo ikke tilfører markerne kvælstof, når de ikke mere er marker, men søbund, og så fordi søen begynder at lave den her aktive kvælstoffjernelse ved denitrifikation. Så det vil have en rigtig positiv effekt. Og så sker der også en vis binding af fosfor, som bindes til søbunden. Man skal bare lige være en lille smule tålmodig, fordi der kan godt gå en 5, 10, 20 år fra, at man laver det, til det ser rigtig godt ud. Altså man har prøvet med Filsø over i Vestjylland. Der havde man en forfærdelig ildsvind her i 2018, da det var meget varmt. Men altså man har også rigtig meget fin natur, havørne og alt muligt andet. Sjældne planter, der er kommet igen. Så det er super positivt. Det er den vej, vi skal. Man skal bare være opmærksom på, at hele landskabet flyder altså i kvælstof og fosfor, og det tager 5, 10, 20, 30 år at blive kvit med det værste af det, sådan så at vi får en rimelig god natur ud af det. Det er ikke noget, der kommer fra den ene dag til den anden. Vi har været 150 år om at putte næringsstoffer ud i de her landskaber, så der er altså rigtig meget derude, der ligesom skal væk. Men det gode er, at naturen har altså de her reparationsprocesser, som gør, at det forsvinder. Ja, der er mange af de organismer, der lever i havet, de er meget mobile, så det bliver sådan en forholdsvis nem proces at få de organismer tilbage i områderne, og betingelserne bliver så kommer larver og hvad det ellers er, sådan helt af sig selv, ikke? Jo, altså for hovedparten af bunddyrene, de spredes jo med larver, og der skal det nok gå. Det er lidt sværere med ålegræsser for eksempel, som altså har en frøspredning. Men hvis der ikke er nogen planter, så er der jo ikke nogen frø. Der ligger måske nogle gamle frø nede i bunden. Og det tager altså 10, 20, 30 år at få det reetableret. Det kan godt være, at man der senere, når forholdene virkelig er blevet bedre, kan speede den proces op ved at plante ålegræs ud. Nu var jeg måske lidt negativ til det før, men altså, det kan man godt. Men jo, naturen kan reparere sig selv, men det tager noget tid nogle gange. Ja. Vi har sådan ikke så meget berørt det politiske. Har du en fornemmelse af, om den politiske bevågenhed på det her mord på havet, der er foregået, om den er stigende, om vi er på vej ind i en proces, hvor vi måske kunne forestille os, at det nu bliver at der kommer et flow i beslutninger og en større sådan vedholdenhed i det, i stedet for at vi kommer længst med frivillige aftaler, og så smutter man ud af bagdøren. Ja, det er jo et rigtig vigtigt spørgsmål, fordi det er jo dybest set hvad skal man sige, nøglen ligger til et bedre havmiljø og også en vildere natur, som jo er navnet på jeres forening. Altså det er jo den politiske vilje. Og hvorvidt I fornemmer, eller om den er der ved jeg ikke. Der tror jeg, at jeres fornemmelse kan være lige så god som min. Altså der, hvor jeg ser dels den her meget, meget kraftige bevågenhed, der har været fra en hel række medier her hen over sommeren, men også, tror jeg, en stigende erkendelse af den her positive samspil, der er, som jeg prøvede at gøre rede for. Altså, at hvis vi trækker os en lille smule tilbage, eller de her 20% tilbage, og giver naturen mere plads, jamen vi skal ikke bare gøre det for at få mindre CO2 ud og opfylde den politiske målsætning i klimaloven på 70%. Vi skal heller ikke gøre det bare for at få et bedre havmiljø, eller for at få nogle renere søer. Vi skal gøre det
fordi det simpelthen giver mening på så mange forskellige måder, både de her ting, men også oplevelsen af i landskabet, altså oplevelsen, som der jo i virkeligheden er rigtig meget altså økonomi i også. Meget mere økonomi, end der er i at dyrke svin til 10 kroner kiloet, ikke? Det folk vil betale for i dag, det er jo oplevelser. Altså det vi bruger vores penge på, det er jo flytjenester og mobiltelefoner og rejser. Det er jo ikke mad, fundamental mad i hvert fald. Så den der synergi, den tror jeg er ved at gå op for folk og også mange politikere. Så jeg håber, at det kan drive det fremad. Fordi det er det eneste fornuftige, det er at lade være med at overudnytte landskabet, som vi har gjort. Vi er jo mange, som har været i det her forsøg på at få gjort havets trængsler til et højere op på dagsordenen. Tror du nogensinde, det her det kunne have forekommet, hvis det havde været på land? Altså den komplette ødelæggelse af enorme landskaber, som de kystnære områder har været igennem. Ikke bare i godsøjne det her, men jo også plyndringen af vores fiskeressourcer, af plyndringen af vores stenrev og så videre. Hele den behandling eller mishandling af naturen, kunne den have fundet sted på land? Nej, det tror jeg ikke. Og 2 årsager. Den ene, det er, at på land, der kan alle mennesker se det. Det er sværere for de fleste mennesker at se, at der er noget galt under havoverfladen. En sommerdag, der glitrer fjorden stadigvæk nogenlunde blå, selvom man godt kan se, at vandet er grønligt, hvis man kigger efter. Men den anden helt afgørende faktor, det er jo den private ejendomsret. Altså på land er alle arealer jo ejet, det er matriklen. Og det vil sige, at hvis noget bliver ødelagt, så er det et tab for nogen. Det samme har ikke været tilfældet ude i havet. Der er det sådan en diffus, det er vores allesammen, der har lidt et tab, og dermed ikke rigtig nogen. Og det er derfor, at jeg har den her påstand om, at naturen, jamen det er det, som magthaverne ikke har nået at forære væk endnu. Og det har bare været nemmere ude på havet. Men, altså vi er faktisk fortsat ud af den tangent ved, at havet nu jo bliver solgt, eller i hvert fald folk får en eksklusiv brugsret til det, enten til at opføre havvindmøller. Det kan så være meget fornuftigt af klimamæssige årsager, men også den her store pres, der er for at etablere muslingeopdræt på de vandområder, de helt kystnære vandområder, som jo egentlig er vores allesammens ejendom, men som nu bliver givet til de mennesker, som får de her muslingeopdrætslicenser. Ja. Jeg tænker, Vilhelm, at vi skal til at have det sidste spørgsmål, så du får lige lov at stille et enkelt mere. Jeg har simpelthen været igennem, hvad vores lyttere har spurgt til af ting, som binder direkte op til det her. Når du taler om 600.000 hektar, der skal tages ud, og det er jo et spørgsmål, der tit bliver rejst. Hvor stort et indhug vil det gøre i den danske landbrugsproduktion, og hvad skal vi så leve af? Ja, altså 600.000 hektar, det svarer til et par 20% af det, der er landbrugsjord i dag. Men det er jo den dårligste landbrugsjord, man skal tage ud. Så det driftmæssige tab er jo meget mindre end 20%. Jeg kan ikke sige, hvor meget det er, men måske er det 5-10% eller sådan noget. Så det er jo en mindre nedgang i produktionen, end det er i areal. Fordi det er de jorder, som dybest set er uhensigtsmæssige at dyrke, men som i dag hovedsageligt bliver dyrket for at opnå EU's hektarstøtte på omkring 2.000 kroner per hektar. Men hvis vi så fortsætter med at dyrke svinefoder og fortsætter, altså man kunne forestille sig, at vi kunne lave stort set det samme svinefoder, fordi det er så ringe jord, vi tager ud, så vil vi vel stadigvæk have den samme mængde gylde, der skal bringes ud på markerne.
Ja, altså, en stor del af det kvælstof, man tilfører, det er jo stadigvæk kunstgødning. Og så er det så også, som du siger, gylle, hvor noget af kvælstoffet kommer som importeret soja. Så altså, det kan godt være, at man også er nødt til at putte nogle restriktioner på, hvor mange dyr man kan have. Jeg er mest, jeg vil nødig ind og regulere landbruget sådan på detaljniveau. Det tror jeg, altså, det ved jeg ikke, jeg har ikke så meget forstand på det, men jeg tror bare ikke, det er hensigtsmæssigt. Jeg tror, det mest hensigtsmæssige, det er at se, hvad er det, der er kilden til problemerne, og det er dyrkningen for mig at se af de her ådale og den her bræmme langs med kysten og nogle af søerne. Det er der, vi får en masse fordele ved at trække os en lille smule tilbage og give naturen lidt mere plads. Og jeg er ret overbevist om, og økonomiske vismænd siger det samme, at samfundsøkonomisk er det ikke rentabelt, den måde, vi har landbrug på i dag. I hvert fald ikke den marginale produktion. Jeg siger jo på ingen måde, at vi ikke skal have en landbrugsproduktion. Det behøver bare ikke at være så stor. Altså, vi spiser omkring 15% af de fødevarer, vi selv producerer. Resten, det er eksport. Og det er jo ikke det, vi tjener vores penge på. Det er 1-2% af BNP, der er egentlig fødevareproduktion. Mm. Tak for en masse interessante svar. Tak for et godt foredrag. Velbekomme. Yes, tak skal du have, Stig. Jeg slutter vores foredrag af her i aften med at sige tusind tak for, at du ville stille din tid og din viden til rådighed for os alle sammen. Det har været til stor inspiration. Jeg kan se, at der kommer masser af klapsalver ind fra vores publikum i vores Zoom-webinar her. Til jer derude, hvis I vil være med til at støtte en vildere natur i Danmark, så kan I melde jer ind i de mange forskellige gode naturforeninger, der er derude, som lægger pres på vores politikere her i blandt Danmarks vilde natur, hvor at vi arbejder for, at der skal komme meget mere natur, både til lands og til både på land og til vands, sådan at der er et liv derude til fremtiden. Vi slutter webinaret af her, og Stig, jeg ringer op til dig og vores andre panelister herinde i Messenger, så vi lige kan lave en ordentlig afslutning. Så tak for nu, og vi lægger på her. Velbekomme, og ja, tak for invitationen, og håber, I har fået noget ud af det.